Ja, så har vi pingpongskunder kommet ud på vandet i dag. Så har vi din store spiller, som skal spille kamp i morgen. Mikkel, du har lige været skadet, men nu er du tilbage. Er du fit for fej? Det kan du tro, ja. Jeg glæder mig rigtig. Er du fit for fej? Det er jeg. Jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til i morgen. Det gør jeg. Hvordan er det? Er du klar til i morgen? Ja, ja. Hvordan er det, jeg er helt klar, mand. Til at smadre en ulve. Åh, det er godt. Mikkel, hvem er det, skal? Går det bedre nu, eller hvordan går det nu? Ej, jeg er stadigvæk meget skadet. Nej, overhovedet ikke. Det er væk. Jeg er ikke skadet mere, så ja. Jeg glæder mig bare rigtig meget til den kamp i morgen. Det gør jeg helt sikkert. Som anfører, hvordan ser du kampen i morgen? Du ved godt, hvordan det betyder, den her kamp til hele byen. Jamen altså, jeg ser det som om, at der kommer til at være rigtig meget skrald på igennem kampen. Jeg tror, der bliver rigtig mange nærkampe, og det bliver en rigtig hård kamp, men vi vil gøre alt for at se, om vi kan få de 3 point med dernede fra. Gitte, you know this game. I know someone have been out, one of the fans have been out and talk about how important this game it means to the town here in Viborg. How do you see the game tomorrow? Yeah, it's going to be tough. I didn't realize the rivalry until, you know, this week, and I've heard a lot about it, so it's going to be a tough match, but I think if we come out and work together, then we have a chance to win. So we're going to see some of the KG tomorrow? I hope so. Dele, du ved godt, du er vores top scorer. Mm. Kan vi forvente en god kamp og i mål for dig i morgen? Ja, det tror jeg. Jeg synes, de er meget offensive hold indstillet i Midtjylland, og jeg tror, det giver en rum til mig i kontrarne. Det tror jeg, jeg kan udnytte. Hvordan ser du kampen i morgen? Er I spændt? Er du spændt? Ja, vi er mega spændt. Altså, vi ved, at det er en kamp, Viborg gerne vil vinde. Hele Viborg gerne vil vinde. Vi ser fansene møde op i træning herude i dag, og det er stort. Og vi synes, det er fedt, at der er opbakning omkring kampen, og det gør også, at vi vil give alt, vi har. Har I nogen, som I gerne sige til fansen altså om kampen i morgen? Ikke andet end, at vi vil give en fuld gas, og ja, vi vil gøre alt for at se, om vi kan få de 3 point med hjem dernedefra.